Hej YouTube, det er Spaceman. Det her er mit første Let's Play, og jeg har tænkt mig at vise jer, hvordan I spiller Terraria. Du går ind, og så laver du en character. Ja, jeg synes sammen, at han er fin. Vigtigt. Og så søger du for Create World. Jeg vil gerne have et Small World. Let's Play kan have den her world. Og så skal den lige lave alle jungler, helvede, ting, iron, alt hvad du får brug for. Så. Okay, sådan her ser de Terraria nok ud nu. Måske ikke lige præcis sådan her. Det er Random Worlds. Og det minder rigtig meget om Minecraft, så du tager bare din øks, hugger noget træ. You know. De her potter giver penge og nogle få gange nogle potions og andre ting, der kunne blive meget nyttige i starten. Og måske også senere, når du kæmper mod bosser. Så hvad du nok gerne vil gøre her til at starte med, det er at bygge et hus og et crafting table, så du kan bygge svær rustning og hvad du vil. Og der kommer en slime herovre, kan jeg høre. I starten så vil jeg sige, at din pickaxe er bedst til at dræbe slimes. Din copper short sword, som er den her, den er virkelig dårlig til at starte med. Så der kan man altid bare lave et sværd i stedet. Okay, jeg vil gerne lave det her. Mit hus er nede på det her flade stykke. Så skal jeg ikke til at gøre så meget selv. Og der er den. Iron! Og der er meget iron. Jeg har spillet Terraria før. Jeg har en rigtig god mand i Terraria, som min første world mand. Han har nakket Wall of Flesh og Skeleton og alt sådan noget. Men jeg har aldrig nakket nogen. Så snart du nakker Wall of Flesh, det kan jeg lige så godt sige nu, så kommer din world på hardcore. Når din world er på hardcore, så begynder der at spawne svære monster, og der kommer andre bosser, du får nye ting. Hvis du ikke allerede skulle vide det. Hvad helvede det var det slime. Ha! Sådan der er det. Ah! Ah, slime. Fuck. Ha! Så. Kig rammer. Okay, det var... nej, hvad gør jeg? Sådan her. Okay, vi kan vist nok snart godt begynde at bygge vores hus.
Terraria andre facts, det er, at du kan spille multiplayer Terraria, du kan spille over LAN med dine venner. Og ja. Så nu kan vi godt begynde at bygge hus. I min anden world, der har jeg valgt at bygge et hus under jorden, som går ned, og nu vil jeg gerne prøve at bygge et hus på jorden. For helvede. Mit let's play kommer også til at være sådan at jeg, det bliver ikke sådan at jeg siger hvornår jeg stopper mine episoder og slutter mine episoder. Det bliver meget tilfældigt, det er hvornår tiden udløber på YouTube. Gerne det her stenbaggrund. Der var ikke så meget. Yes. Så det må være fint. Okay. Det er ikke ligesom Minecraft, at du bare med sten, der kan du ikke bare lave sværd og sådan noget. Der skal du bruge iron og træ. Så det er meget heldigt at få noget iron. Nej. Så. Noget jeg også gør rigtig meget, det er at lave League of Legends videoer. Jeg synes League of Legends er et fantastisk spil. Jeg spiller det rigtig meget selv. Det synes jeg helt klart, I skulle prøve at spille. Okay. En hammer og et sværd er... Præcis, sværdet er meget bedre nu. Nå. Dine ting kan blive gode og dårlige. Så skader lidt mere end før. Det er egentlig ikke meget. Jeg tror lige udforske det bare. Ja. Fattelig så meget iron der er her. Men jeg tror ikke det jeg vil lave så meget i Terraria, det er let's plays. Jeg vil helst gerne lave mini-videoer med en eller anden boss jeg dræber eller noget. Men jeg kunne lige så godt starte ud med let's play. Lige nu leder jeg egentlig bare efter en kiste. Kister finder man i grotter rundt omkring. Wow, høje træer.
Det virker ikke som om der er så meget her lige nu i min world. Jeg tror jo større træerne er, jo længere tid tager de, men jo mere giver de også. En kiste. Endelig. Ved 49 heal potion. Og jeg skal gå ind og pile. Nej, der er ikke mere herinde. Ej, lige der jeg skal hoppe ind. Bøjl slime. Åh. Udforsker var det her. Sølv. Nice. Nå. Okay. Wow. Hvad? Guld. Det var hurtigt. Nu er der fået en masse guld. Min guide. Formningsstar. Helt så godt. Wow. Det synes jeg var ret godt det der. Wow. Kæft, jeg kan hoppe højere. Lige nu vil jeg gerne lave en furnace, så jeg kan smelte alt mit guld og iron om.